Er det særligt svært at være ung i dag? Ja, det synes jeg sagtens, man kan sige. Altså, den generation af unge, som jeg også tilhører, gennemlever en stress- og depressionsepidemi. Vi skal klare nogle klimaudfordringer for en CO2-fest, vi ikke selv var en del af i står med en klode, der har tømmermænd. Og samtidig med det, så skal vi gå forrest i kampen mod sexisme og kampen for at elske den, man elsker. Og hver gang vi gør det, stikker næsten frem, så bliver vi slået benhårdt over den generation af 40, så fået at vide, sådan bedste bøllebob stil du er alt for Du er kun et lille barn blandt der venligst om debatten. Så ja, det synes jeg. Så du siger, når man ser statistikken, når man ser, hvor mange unge, der har angst og, og, og depression, og som ikke ser mulighederne, kun ser begrænsningerne, kun ser udfordringerne, så det, det, har de alt muligt grund til at føle. Også i den grad, så vi taler meget om de mange muligheder, ungdommen har i dag. Vi har en buffet af muligheder, det er da fantastisk. Men hvis den indeholder daggamle flødekartofler og tør kylling, så bliver man måske mæt, men det er hverken smager eller føles godt. Og det er også det, vi kan se. Dansk Ungdoms Fællessråd lave en undersøgelse af de har mange muligheder, som ungdommen har. Og to ud af tre unge er simpelthen bange for at vælge forkert. Altså, frygt for valgmuligheder er simpelthen en indgrået del af min generation. Psykologin Godforsen, du siger, at de unge er privilegerede. De har fået overleveret det, du kalder et vidunderligt samfund. Hvorfor tror du ikke, de ser det så? Det tror jeg blandt andet, at de ikke gør, fordi at de øh, for det første er pakket ind i en retorik, som fylder rigtig meget i samfundet i dag, hvor de får at vide, hvor hårdt de har det. Der er også en måde at tale på om at være ung, som er blevet som er lidt groet fast i den samme rille, hvor vi får at vide, eller hvor I får at vide, at I er presset og stresset og har det hårdt og skal redde hele koloden og så osv., og det er I hårdt at leve med. Derudover så tror jeg, en af grundene til, at de ikke kan se det, er, at en ting er, at vi har et underligt samfund. Noget andet er, at vi, jeg tror simpelthen, at vi undervurderer, hvad det betyder for et ungt menneske at blive kastet ind i et samfund, som faktisk er både underligt, men også lidt fattigt på det, jeg vil kalde den åndelige arv. Jeg tror på, at mennesket fødes med en filosofisk sans, med en religiøs sans, med en barnetro, for nu må bruge et meget konkret ord, hvor man har en intuitiv følelse af, at verden er et godt sted, og der er nogen, der passer på mig. Det er den barnetro, de fleste, nej, jeg skal lige det er den barnetro, de fleste mennesker er vokset op med. Jeg tror, de unge i dag meget hurtigt får den barnetro spoleret, eller ignoreret i et samfund, hvor vi er så dårlige til at overlevere de så, her siger, fortællinger. Og så får de at vide, præcis som Frederik står og siger nu, at de som individer skal frelse kloden, så, du siger og godt, finde sig selv, og skabe deres så eget køn. Så uroen og ulyksaligheden og det her, siger du, det er i virkeligheden et spørgsmål om, at værdierne ikke er på plads. Det er det i allerhøjeste grad. Ingen, Jamen, jeg ville det var så nemt. Altså, så stod vi jo ikke her og havde den her diskussion, men Vive har lavet en undersøgelse af netop de unge og den depression, vi rammer. Det er jo knap hver fjerde ung, der har depressionssymptomer. Så er det jo ikke bare noget, man siger. Og det er jo heller ikke bare noget, vi siger, at vi skal redde kloden og klimaet. Det er jo noget, vi skal. Lige hør, hvad det, er jo, en, det er jo en arv, vi har fået, og den skal vi nok tage på os. Og det er ikke de, fordi, jeg ikke synes, vi har et fantastisk samfund. Danmark er det de bedste sted i verden overhovedet at vokse op. Tag fejl af det. Men derfor kan jeg jo godt stræbe efter og håbe på, at vi kan gøre det lidt bedre. De siger, jeg altså... N -n -n Når jeg siger arv, Frederik, så mener jeg ikke, at I skal redde klimaet. Og I skal bærer hele den byrde, I synes, den foregående generation har svigtet. Når jeg taler om arv, har taler jeg om, så taler jeg faktisk om, at I er blevet svigtet. For jeg har ikke ondt af de unge på grund af materielle ting eller på grund af klimaet. Jeg har ondt af jer, fordi I ikke har fået den åndsarv med, som gennemsyrer hele vores menneskelige historie. Du siger jo i virkeligheden, at klimaspørgsmålet spiller en særlig rolle for den her generation. Det bliver mm. en del af en fortælling, eller det, det udfører en form for funktion for de unge. Hvor, hvor ser du det? Det kunne vi høre lige før, at, der står og bliver, at de unge mennesker står og siger, at de føler et meget moralsk ansvar for at leve rigtigt, og ikke øh, svine for meget, ikke være med til at gøre ondt værre. Og der vil jeg sige, det er jo en fuldstændig overdrivelse af, hvad ens eget ansvar egentlig betyder. Det redder ikke klimaet, at man lader være med at flyve, men, eller flyve for færre men, gange osv. Så, så den, den, moralske byrde, I pålægger jer selv, den er ude af proportion. Og du, du siger i virkeligheden, at der går klimaet ind og giver, giver en mening til menneskesiden. ja. ja. Okay. jeg. jeg kan sagtens forstå, hvor du kommer fra, men det er også bare at bagatellisere de problemer og de udfordringer, som rigtig mange unge mennesker står med i dag. Det er jo klart, at unge mennesker vil langt hellere være i fysiske end i digitale fællesskaber. Det kan vi også se, at 77 procent af min generation vil hellere. Det er det også derfor, corona var hårdt. Men klima er bare en del af det enorme pres og den tunge vægt, der ligger på vores skuldre. Vi ser jo også, at man i skolen først og fremmest er sig selv først. Man skal få en god karakter til sig selv, så man kan vælge en god uddannelse til sig selv, mm. så man forhåbentlig kan få en af de jobs, som, som Jensen så hvert eneste år laver en liste over, hvor man tjener mest, lige op til studievalg. Og oven i det, så skal vi gerne se mega lækre ud på Instagram mm. samtidig med Men jeg forstår ikke, at du siger, at jeg det. Tværtimod, så prøver jeg at komme ind til kernen af, hvad det er, der giver den følelse af, at I skal være i den verden på jeres